alle sammen, og rigtig mange gange velkommen til den her video, som bliver et H&M bikini haul. Jeg tænkte, at det var lige den tid på sæsonen, hvor det ville være nice med bikini haul. Vejret er begyndt at blive dejligt varmt i Danmark, og det begynder at blive værd til at bade, det begynder at blive værd til at tage på ferie, og hver sommer skal man ikke lige have en ny bikini eller to. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der har det sådan. Så derfor tænkte jeg, for jeg synes, H&M har oppet deres bikini game, og badedragter har jeg faktisk også købt. Men jeg i hvert fald vil bestille et hjem for at vise til jer. Så hvis du kunne tænke dig at få lidt inspiration, eller hvis du bare godt kan lide at kigge på nyt tøj, så fortsæt med at se med i denne video. Og jeg kommer til at filme videoen således, at jeg tænker at hive lidt op fra posen og vise jer her, hvad det har købt, fortælle lidt om det. Og så vil der poppe try-ons af badetøjet her på siden af videoen, mens jeg fortæller om det. Så skal vi ikke bare åbne og se, hvad der gemmer sig. Og det er jo super fedt, det kommer i sådan en rigtig larme pose, så jeg skal nok prøve at klippe det meste af larmen ud for jer, men så er jeg advaret. Og her gemmer der sig alle godterne. Så er det jo bare lige om at finde de forskellige ting, der matcher sammen ned i den her pose. Jeg tror, jeg fandt et sæt, der matchede nu. Nå, men lad os starte med det her fine sæt. Det er en hvid bikini. Godt nok svært at holde op, så ja, I må lige holde øje med try-onsene ved siden af. Men det er en hvid, helt almindelig trekantsbikini. Jeg kan se, der er små indlæg i, men man kan sagtens tage dem ud, hvis man ikke kan lide dem. Og så synes jeg bare, at den her bikini var mega nyttig. Fordi at, som I kan se, er der små perler på. Både sådan for enderne af alle stropperne, og så lige der i midten. Det synes jeg bare var en rigtig sød detalje. Og jeg er sådan lidt spændt på at se, hvor gennemsigtig underdelen er. For jeg synes altid, der er lidt risky med en bikini. Og især når den, du ved, bliver våd, så bliver den jo tit mere gennemsigtig. Så det må vi lige se, hvordan og hvorledes den er. Men i hvert fald, fordi der er indlæg i den her, så tænker jeg ikke, at den er gennemsigtig. Jeg har bestilt overdelen her hjem i en størrelse 36. Og så har vi underdelen her, hvor at der er stropper i siderne, eller hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder, men man binder den i siderne. Og så er der igen de her små perler, og der kan man jo nemt justere størrelsen. Den har jeg bestilt hjemme i en størrelse 40, og den ser ikke mega stor ud. Jeg ved godt, man kan justere den, så jeg er glad for at købe den i en størrelse 40. Og det er sådan en af de der underdele, hvor at den slider, så du kan gøre den sådan helt smal, hvis du vil det. Jeg vil sige, at jeg er ikke den største fan af den her slags underdel, hvor at den ligesom glider frit på snoren. Jeg ved godt, det er smart i forhold til, at man kan justere den lidt bedre, så men jeg synes nogle gange godt, det kan komme til især på røven og ligne sådan lidt, at man har blæ på, fordi der tit vil være lidt meget ekstra stof, og fordi den tit er sig selv vil sådan glide ind. Men umiddelbart ser den bedre ud end nogle af de andre, hvad hedder det, jeg har prøvet. Men I kan jo se her, om det ligner alt for meget, at jeg har en blæ på. Men ellers så føler jeg bare ikke, man kan gå i galt i byen med sådan en trekantsbikini. Også fordi, igen, man kan justere den her i siderne, både på underdelen, og overdelen kan jo også justeres. Så er det jo mest bare trekantstørrelsen i forhold til, hvor meget man godt vil have den dækker. Så ja, all in all, a very cute bikini. Skal vi lige have videre til en badedragt, inden vi tager en bikini mere? Normalt er jeg ikke badedragt person, fordi at jeg godt kan lide at få sol på min mave. Men hvis man skal til et eller andet, hvor det ikke lige så meget handler om måske at få sol, men mere handler om at bade, eller hvis man skal være sammen med familien eller et eller andet, så kan det godt være, at man foretrækker måske at være dækket lidt mere til. Og så synes jeg, altså de havde nogle rigtig cool, sådan unikke designs derinde til badedragter. I kan nok overhovedet ikke fornemme, hvordan den her ser ud, men jeg har købt den hjem i en størrelse 38, så jeg er meget spændt på at se, om den passer mig sådan underdels-wise, fordi at der svinger jeg lidt mellem en medium og en large. For tiden måske nok lidt mere en large end en medium. Umiddelbart ser den faktisk rigtig god ud. Den har et rigtig, rigtig højt snit, kan jeg se, til benene, så I ved, den går rigtig højt her op i siden, hvilket jeg personligt elsker. Jeg hiver også altid mine bikinitrusser op, fordi jeg synes, at det giver en rigtig pæn sådan body shape, at den ligesom kommer lidt op på hofterne. Så det kan jeg rigtig godt lide, det ligner, den gør det. Og så samtidig ligner det også, at den er høje talje, så den lige dækker sådan det nederste af maven. Så er der lige sådan en strop her i midten til taljen. Og så er toppen one shoulder med et lille cutout. Og der er padding i, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Men jeg tror også, ja, der er også huller, så du kan tage det ud, hvis du ikke er til padding i dit badetøj. Men rigtig, rigtig cool, og så er jeg bare blevet helt tosset med sådan en limegrøn farve. Den her måske faktisk næsten lidt mere neongrøn, tennisboldgrøn end limegrøn. Men jeg synes stadig, at det er en fed farve til sommer, især med en lille tan. Ikke jeg får det, selvom jeg er sådan, hvis du sammenligner med min mave, så har jeg fået ret meget farve herop af at sidde ude i solen i frokostpausen. Ja, så tan bliver jeg ikke, men det går nok altså. Jeg synes stadig, den er cute, og jeg synes bare, du skal bære lige de farver, du godt kan lide at bære, uanset hvilken hudfarve du har. Men jeg er rigtig spændt på at prøve den her. Jeg tror virkelig, virkelig, at den er rigtig pæn, når den kommer på. Det her ser farverigt ud og flot. Let us
se. Her har jeg toppen i en størrelse 38. Og det er også en trekantstop, men den er lidt anderledes, fordi den har den standard tynde strop, som bindes på ryggen, eller hvordan du lige vender din bikini. Og så heroppe i toppen er der sådan en detalje med lidt tykkere strop, hvor det ligesom er stoffet her, der fortsætter. Og så er der bundet en knude. Det synes jeg faktisk er ret cute. Og sådan lidt anderledes. Og synes jeg bare, den er mega fin i farverne, det her med, at den er sådan lidt, jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder det her, ombre, tie-dye-agtig, men orange og pink, synes jeg i hvert fald selv, er to rigtig, rigtig flotte farver sammen. Så derfor kunne jeg godt lide den her bikini. Så ja, jeg havde din størrelse 38, det kan jeg faktisk ikke huske, men det har jeg. Normalt tror jeg faktisk, jeg vil købe min trekantsbikini en 36, fordi jeg personligt selv godt kan lide, at de her skåle ikke er så store, også fordi jeg ikke har særlig store bryster. Men der var kun 38, og jeg tænker også, at det er så fint alligevel. Hvad var det, jeg ville sige? Der er også pads i den her. Igen, det foretrækker jeg helt sikkert 100%, men der er også huller i siderne igen her, så man nemt kan hive dem ud, og også når man skal vaske den og sådan noget, så kan man tage dem ud. Så that looks very cute. Underdelen til den her bikini har jeg i en størrelse 38, så det tror jeg, fordi at 40 ikke var available, så jeg håber stadigvæk, at de passer mig. Det er igen en high cut, hvilket er sindssygt nice. Godt med stretch, så jeg tænker måske godt, at jeg kan få den på i hvert fald. Men nu må vi se, hvordan den sidder. Det kan I jo se lige her. Men den fortsætter igen i det her tie-dye-agtige stof. Og jeg kan godt lide formen på den, at den er high cut. Og så kan jeg godt lide siderne. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, det ligner en underdel umiddelbart, der sidder rigtig, rigtig godt. Jeg kan godt lide mængden, den dækker bagpå. Ikke for meget, ikke for lidt. Det ligner sådan en god, comfortable bikini. Sådan en, man føler sig godt tilpas i. Jeg føler, jeg har købt ret meget af de samme farver hjem, men så alligevel er alle farverne jo forskellige. Det er sådan meget pink, orange, grøn og hvid. Så det er jo alligevel også fire farver. Jeg ved ikke, hvorfor jeg føler, det er meget af de samme farver. Nu får vi lige en hvid bikini mere. Her er en anderledes bikini. Det er sådan en bandeau bikini, så uden stropper. Jeg har købt overdelen hjem her i en størrelse 36. Håber, den passer. Der er igen puder i, men som jeg kan se, man også kan tage ud. Og så er der sådan en gummikant heroppe for oven, så den ikke glider nogen vegne, hvilket er dejligt. Den ser umiddelbart rigtig tiny, miny, miny ud. Men jeg tænker måske godt, at jeg kan binde den. Det var fordi stroppen her bagpå, som man binder, ser ikke så lang ud, men jeg tænker, at det går. Jeg kan generelt godt lide at sådan have bandeau-toppe på til sommer, så jeg tænkte, at derfor vil jeg også prøve en bandeau-bikini. Og så kan jeg godt lide, at den er hvid, men at der så er det her tekstur i stoffet, for det føler jeg sådan giver den lidt cuteness. Ja, og så kunne man måske også bruge den som en top ind under et eller andet. Underdelen til ser således ud. Den er helt plain, men i en form, jeg elsker. Jeg har den i en størrelse 38, så jeg håber igen, at den passer, men som I kan måske fornemme på den, går den ligesom op i siderne. Jeg er ikke til de der underdele, der ligesom sidder sådan her, hvor den går helt lige hen. Jeg føler faktisk, det er sådan, de fleste bikinitrusser er helt lige. Jeg synes ikke, det er flatterende på mig personligt. Jeg kan godt lide, at de går op her, så man kan sætte dem op på hofterne, og så du ved, kan I se, de sådan, den buer ned i et V, og så er det rigtig flatterende. Og så igen, dækker den ikke for meget, ikke for let bagpå. Det er helt perfekt, hvis du spørger mig. Og så tænker jeg, fordi at der er også to lag, kan jeg se, men fordi den har lidt tekstur, så er den mindre gennemsigtig, når det er en hvid bikini. Så jeg føler bare, at den er rigtig, rigtig cute, den her. Og jeg får virkelig svært ved at udvælge, for jeg tænker umiddelbart ikke, at jeg skal beholde alle de her badetøj, fordi så meget badetøj tror jeg slet ikke, jeg har behov for. Det har jeg ikke. Men indtil videre synes jeg faktisk, det hele er røvsødt. Så nu må vi se. Nu synes jeg, vi skal hoppe i en badedragt, og den her har jeg glædet mig sindssygt meget til at prøve, fordi den er rigtig unik og interessant. Nu skal I bare se. Jeg har den i en størrelse 38 igen, og det bliver nok rigtig svært at vise. Jeg vil bare lige holde den op. I kan måske fornemme en stor blomst her for oven. Der er også pads i, kan se igen nogle, man kan tage ud, men det er jo bare fantastisk. Sådan her ser den ud. I kan selvfølgelig bedre se det lige her ved siden af, men man binder den her op for oven, så det er igen ikke en tanning badedragt. Jeg tænkte bare, at den var røv flot, og så sidder den sådan her. Så er der lige sådan et stykke her på maven, og så er der cut out igen. Så er den helt plain omme på ryggen. Så det er jo egentlig faktisk meget fint nu, hvor der er så meget business in, nej, det er så omvendt, business in the back, og så party in the front. Og igen ligner det, at den er mega high cut her i underdelen, så det er jo bare fantastisk. Også et mega behageligt sådan, hvad vil man bruge den her til, hvis man skulle til pool party eller et eller andet. Jeg føler, det er en meget, meget, meget ekstra badedragt. Det er lige før, jeg faktisk føler, at den var en rigtig pæn sådan bodysuit, og så tage et par jeans ud over. Det føler jeg faktisk godt, man kunne bruge den til. Jeg synes virkelig, den er cool. Jeg har i hvert fald set de her rosa mange forskellige steder på ting og på tøj, og så tænker jeg bare, kunne det ikke være meget sødt? Jeg ved det ikke. Jeg kan i hvert fald også godt lide farven, og jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her, fordi at det kunne være, at den bare sad mega nice. Det kunne selvfølgelig også være, at den ikke gjorde det, men det kunne også rigtig godt være, at den var lige i skabet. Jeg synes, det bliver ved med badetøj her. Jeg er virkelig sådan, okay, hvor meget bestiller jeg hjem? Denne her har også en nice
farve. Den minder lidt om den første hvide bikini. Bare lige level up. Over den her har jeg en 36. Det er igen en standard trekantsbikini med bindestropper. Og der er igen de farverige perler. Der er bare lidt flere farveperler på den her, end der var på den anden. Prøv at se de her stropper her, man binder rundt om livet. Der er i hvert fald perler på. Og den er ekstra lang, fordi at så skal man snu den et par gange rundt om maven nemlig. Eller man kan, hvis man vil selvfølgelig. Ikke? Så det er jo ikke en så god tanning bikini, men igen en rigtig god party-wardy bikini. En flot bikini. Jeg kan i hvert fald godt lide detaljen. Og så igen er den i den her neongrønne farve, som jeg er ret vild med. Ligesom alle de andre har de pads, men som man kan tage ud. Og det synes jeg bare, at alle bikinier burde være lavet med. Jeg synes faktisk ikke, at man burde lave en bikini uden pads, fordi at du kan ligesom ikke rigtig tilføje dem, hvis det ikke er lavet til det. Men hvis de laver dem med pads, kan man altid tage dem ud. Så har vi underdelen. Den har jeg bestilt hjemme i en størrelse 40. Og det ligner umiddelbart, at den er helt magen til den der hvide, som var den første bikini, jeg viste. Og så har den så bare, ja, igen snor i siden. Og så den her, hvor den godt lidt kunne ligne en blæ. Det kan I jo se her igen, om den gør. Så det er ikke lige min yndlingsunderdel, men måske det går. Also a very fun bikini. Så har vi en ny stil. Vi har, okay, jeg har haft en bandeau før. Vi har en bandeau top mere i den her orange koralle farve, som er super cute. Der er igen pads i, og jeg har den i en størrelse 38 den her gang. Og det er også fordi den ikke kan binde, så tænker jeg 38 måske vil passe meget godt. Den har faktisk nogle metalsnore i her, kan jeg mærke. Den er sådan lidt stiv, men det tror jeg er meget nice, fordi så bliver den ikke, du ved, krullet sammen her. Så den bliver ligesom ved med at sidde sådan flot og bredt på. Den kunne også være super flot, den her farve, med en tan. Men ellers bare sådan en simpel basisvare, som du igen også kan bruge som en lille top, hvis du i hvert fald godt kan lide super cropped crop tops. Så har vi underdelen dertil, og det er igen en, man binder i siden. Men den her er den gode en, som man binder i siden, fordi at der er stoffet ligesom lavet. Den er bare syet. Giver det mening? Den sidder ikke ligesom og glider rundt på stroppen, som den gjorde med de andre. Så den tænker jeg er super fin. Den har en størrelse 38, men det ligner umiddelbart, at der er sådan ret meget stof, så den tænker jeg sagtens, jeg kan passe også igen, fordi man kan binde den i siderne. Bagpå har den sådan her cute detalje, hvor der er sådan en lille rynk i midten, som jo bare giver din bagdel en rigtig flot form. Og sådan på en eller anden måde fremhæver den lidt på en sød måde. Jeg håber ikke, det er for meget scrunch. Jeg er sådan lidt bange for, at det ligner, at den sidder helt inde i røven. Men det kan I jo se, om det gør på videoen. Jeg tror det ikke, når det ikke er mere scrunch end det her. Men super detalje. Igen sådan en, der sådan ikke dækker for meget, men heller ikke bare er ren G-streng, så ja, jeg synes faktisk, at uden lige at have prøvet dem her på, jeg har selvfølgelig nogle H&M-bikinier i forvejen, men uden lige at have prøvet dem her på, ligner det altså, at de er super nice alle sammen. Tre tilbage, en badedragt og to bikinier. Den her føler jeg er en populær en, jeg føler i hvert fald, at jeg har set flere med den, og den er røvnuttet. Nu skal I bare se. Det er igen en basis bikini top. Hvad har jeg den i? Størrelse 38. Eller en basis trekants bikini, vil jeg sige. Men så er de vel ikke lige så basic, fordi at den har sådan en rynk hele vejen rundt i kanterne. Med en lille blå kant. Og så har den det her mega nuttede blomstermønster på. Ej, jeg synes den er her cute. Og så er det igen en, man binder. Så du kan vælge, og du ved, at flippe den de forskellige veje. Der er jo også mange, der binder den sådan omvendt-agtigt. Ja, så man kan gøre lidt forskelligt med den, men jeg synes i hvert fald, at den er rigtig, rigtig cute med de her ruffles. Det gør den sådan lidt mere feminin. Så kan jeg godt lide det her mønster med det blå. Underdelen er også fyldt med rynk. Jeg er lidt bange for, at når den er så rynket, som den er, at den kommer til at ligne lidt en blæ på mig. Fordi prøv at se bagpå, der er både det der rynk i midten, som jo fremhæver numsen, men så fordi der sådan er en elastikkant hele vejen rundt for at give den det her rynket look, så er jeg lidt bange for, at der bliver sådan så meget stof bagpå og foran, at det kommer til at ligne en blæ på. Så nu kan I se lige her, du ved, hvor meget strukket ud den er, om den kommer på, om den ligner lidt for meget en blæ. Så jeg tænker egentlig, toppen på den her bikini er sindssygt cute, men ja, jeg er lidt bange for, at det her kommer til at ligne en stor blæ. Men den er i størrelse 38, så du ved, det er til den lille side til mig, så må ikke, at den måske bliver strukket ud nok, til det ikke ligner så meget en blæ. But you never know. Jeg synes uanset hvad, at overall looket af den her bikini er mega, mega nuttet. Så den er sød, og den glæder mig også til at prøve. Så tager vi lige den sidste badedragt. Den er også grøn. Den er så bare lidt mere græsset grøn. Og jeg tænkte også, at jeg ville have den her med, fordi at den ligner, den er sådan lidt mere basis-agtig i pasformen, hvis du bare vil have en helt simpel badedræk, som dækker maven og sådan. Men så måske, hvis den nu havde et mega nice fit, så synes jeg, det er så flot med sådan en helt basic badedræk, men der bare lige sidder snatched.
Så den har jeg bestilt i en størrelse 38, tror jeg også. Yes. Og den ser således ud. Den har helt tynde stropper. Og så synes jeg, den har en rigtig pæn sådan cut out her op på oven. Og jeg kan se, at der også er indlæg i den, som man kan tage ud. Men så tænker jeg nemlig også, at den får, du ved, brysterne til at sidde rigtig godt også. Og det er en af de badedragter, der så dækker lidt mere. Som vi kan se, er den helt plan foran og også helt plan bagpå. Jeg føler faktisk ikke engang, at den har en low back, hvilket de tit har. Det kunne jeg så godt have tænkt mig. Men god basis. Det er lige før, at du også kan bruge den som en simple bodysuit. Justerbare stropper er jo altid et plus. Og til gengæld har den en god underdel, fordi det ligner, at den er high cut igen. Jeg tror måske, at H&M har fattet, at det sådan er det, der er mest flatterende. Eller det er jo selvfølgelig en håndlingssag, men ja. Så en simple, cute badedragt i en nice farve kan man jo også altid bruge. Ja, så jeg er spændt på at se, om den passer mig nice. Så er vi nået til den sidste, som er lidt mindre pangfarvet end de andre, men stadigvæk en farve. Og det er så en ny fastform. Er den her vej, den vender? Jeg har købt overdelen i en størrelse 38, og den ser således ud i sådan en rigtig fin sådan oliven-armegrøn-agtig farve. Så er der sådan en ring inde i midten, guldring, som jeg rigtig godt kan lide. Jeg var lidt bange for, den var sølv, da jeg så den på nettet. Men den er guld, så det er et win. Og så binder du den her bag nakken, og så bag på ryggen igen med stropper, så den er justerbar. Jeg synes bare, det var ret cute med den her i midten. Jeg er spændt på at se, hvordan det sidder, fordi at de fleste bikinier, jeg ejer, er faktisk bare en basis trekantform. Men nogle gange er det rart med noget lidt andet. Og så tænker jeg, farven på den her vil passe ret godt til mit hår. Selvom normalt er jeg faktisk mest farver. Men jeg synes, den her olivengrøn er ret flot. Underdelen er jeg ret spændt på, om jeg kan passe, fordi den er en 38, og den så nemlig ikke så stor ud på nettet. Og så er der sådan en ring her, hvilket jeg tænker tager lidt af det der stræk. Men jeg synes, det er så pænt med hullet her med ringen, der sidder på hoften, men den ser godt nok lille bitte bitte ud i forhold til de andre. Til gengæld er den high leg, så det kan være, at jeg kan hive den helt op i taljen. Virker heller ikke lige så stretchy som de andre, så det kan godt være, at det kommer til at se lidt klemt ud, hvis jeg nu lige skulle være helt ærlig. Med den fed farve og fed detalje med ring, jeg vil helt klart nok have foretrukket at have den her i en størrelse 40, men I får stadig ideen af bikinien. Og så kunne det jo være, at jeg skulle bestille den hjem i en størrelse 40, hvis du kom på lager igen. Very, very nice bikini. Den her bagpå er en af dem, der dækker lidt mindre, men igen, det er ikke en helt g-streng, så den kan jeg rigtig godt lide. Også rigtig god for tagning. Selvfølgelig får du lige sådan et fint hul på siden, men går det ikke nok. Men ja, det var simpelthen alt for mit H&M bikini haul. Jeg håber, I har nyt at se med. Hvis du kunne tænke dig flere bikini hauls, må du rigtig gerne skrive en kommentar under, hvorfra. Fordi hvis jeg skal lave dem, så er det jo nu, mens det stadig er sommer. Så kommenter gerne under, hvor dit yndlingssted er at handle bikinier. Og selvfølgelig må du også gerne kommentere, hvis du overhovedet godt kunne tænke dig flere badetøjsvideoer som den her. Det vil i hvert fald være en kæmpe hjælp at vide, om I godt kunne tænke jer så flere af det. Husk at give videoen et like, hvis du også godt kunne lide den. Det hjælper mig i hvert fald rigtig meget. Og så abonner, hvis ikke du gør det i forvejen for flere videoer som den her, og husk at ind og følge mig på Instagram og TikTok, hvis du ikke gør det i forvejen. Det hele vil stå nedenunder, samt links til alt badetøjet, jeg har vist, vil også være nedenunder. Tak fordi du har set med, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej!